What the hell? Jeg vil ikke lande med Mount Olympus. Silent songs to be bubbler. That's all the thing to be bubbler. Begging your money. And I'm screaming at mother. Singing songs to be bubbler. Okay, drenge, nu kommer jeg lige til at carry. Adam, der kom ny sniper. Der kom hvad? Der kom ny sniper. Må jeg se? Hallo, må jeg se? Hallo, lad mig bare lige prøve at holde den. Jeg skal nok give den tilbage. What? En ny sniper! Hallo, må jeg skal nok give den tilbage. Der nu. Altså, hvordan ser den ud? Den er sygt sej. Jeg vil lade få den prøve. Noah. Oh shit, den er sej, Noah. Nå, her, Noah. Nej, det har vi ikke tid til lige nu. Snipe, Noah, snipe nu. Noah. Enemies. Shit, en sej bil, Vilas. Yeah, I got the whip. Whip. Der er nogen, der skal med ind i min bil. Hallo. She got that whip. She got that whip. Nej, der. Fishy der. Whoa. Get pooped on. Fishy got that drip. Fishy got that drip. Jeg ramte ham 100. Vilas, du synger faktisk meget godt. I know. Vilas, du synger. Hvem skal med i en bil, der brænder? En dog. Oh my god. Nah, der kom de der bomber tilbage. Nah, bro. Nah, de der bomber, de kom tilbage. Hvorfor? Hvem er seriøst det der? Spørg bare, men hvem er det? Du har lige dræbt os! Det var sgu da ikke mig, der dræbte jer. Jo, det var Vilas. Var det ikke, men okay. Det er ham der! Sorry. Ja, sorry. Der skulle helst ligge et medkit der. Men den der keytrækker, den er virkelig død. Aha. Jeg skal bare lige heale lidt. Men hvad kan man heale i det der vand? Jeps. Ja. Ej, du bygger meget, Vilas. Jamen det er det allerbedste, jeg gør. Der er nogle millionspillere ude på det der hav, de kommer herover af. De kører i gul. Det er nok. Nej, de er der ikke mere. De kørte væk. Nå, vent lige, jeg gør det her. Det er fordi, de skal over til bunkeren. Det skal jeg også. Jeg er ligeglad, om jeg dør til de her idioter.
Jeg har bare brugt min så på eventyret. Er de gode, Vilas? Nej. Død. Der kommer også en bil. Noah. Jeg er inde i millionspillernes bil. Ah. Hallo dreng, jeg er død, kom. Hallo, han er sygt lov. Han er død. Hallo, jeg har guitaren, Adam, når du har healet mig. Bare skynd dig. Og lige dræb dem fuld. Okay, skynd dig. Skynd jer alle sammen. Tag guitaren med mig. Okay, vi overlevede. Er der nogen, der har bazooka-skud? Jeg vil gerne have den der sniper nu, han har. Jeg har ikke nogen. Hvor er den sniper, du havde så? Den ligger langt i. Bro, smidt du den i høs? Nej, han døde. Der er nogen herovre, drenge. Jeg ligger nu her. Og jeg er lige Drenge, der er en på mig. Hallo, drenge! Død! Han har alle millioner, bro! Okay, bro. Har han sus alle? Nej, okay, han manglede en, men så er det heller ikke værre. Yes, jeg fik en sniper! En guld sniper! Nu flygter jeg bare! Der er en sus lige i hovedet på mig. En i hovedet på mig. Der er en i hovedet på mig. Sniper! Nej! Hjælp! Altså, Noah. Jeg er sygt lov! Det overlever med 2 HP. Men hallo? Nej, han er død. Ja, så jeg kan ikke gøre det. Jeg har jo kun 2 HP. Altså, jeg er godt, men hvis jeg dør, så... Men jeg kan altså ikke redde dig ud i stormen. Jeg er nødt til at vente til det video. Ja, du kommer jo til. Ej, jeg dør. Jeg tror, jeg dør. Nej, okay. Jeg overlever. Vi skal herover, Adam. Og reboot. Ja, godt. Jeg er spærret. Hallo, drenge, jeg optager bare lige de sidste 30 sekunder, fordi folk, de skal bare lige kunne se mit load. Eller jeg skal bare lige... Ej, hallo, Vilas, hvor mange kills? Okay. Vilas, hvor mange kills har du? Jeg har 6. Filmer du det, så kan du sætte den på YouTube. Hvis vi vinder, så kommer den nok ind på YouTube.
Næsten en død. Altså, jeg kan ikke være i nu. Langfejl. Jeg har kun en SMG. Den kan nok godt være i langfejl. Jeg er snipet i 145. Hold nu først, mand. En død. Der er en mere derovre. Hvor? Det er meget sådan. Der render en derovre. Der er på vej over til Levis lejr. Jeg har set ham. Snipet. Død. Hallo, heal ham. Nu er du healer. Jeg finisher. Jeg snipede ham. When you crumble. Hallo, drenge, I spiller sygt godt. Det er det potentiale til at vinde. Vilas, har du bazooka-skud? Bazooka, ja. Tak. Eller om der er flere. Der Nej, er jeg en. mener sniper-skud. Død. Okay, tak. Så har jeg 50 til den her. Han flygtede. Hallo, drenge, er der nogen af jer, der har minis? Nej, men der ligger nogen. Jeg har 4, og jeg skal bruge 2 af dem, og du må godt Jeg få har den også ene. brug for 2. Nej, ja, bare en. Jeg har ikke brug for 5. Må jeg få dit medkit? Ja. Tag et. Det kan vi jo. Jeg har fint. Dreng nu. Der er nogen, der bare flyver ned. Hallo, drenge, jeg har set ham. Jeg vil ikke se den. Om 5 år siden. Han kommer herfra. Det er 2. Han løber. Han løber. Død. Jeg har kun nej. Greb ham, det er den sidste. Vi vinder så, og så får vi lade til kongen. Jeg død. Jamen, vi vandt. Ja! Jeg skal nok give den tilbage. Der er nogen. Nej, det har vi ikke tid til lige nu. Snipe nu. Jeg vil Nej. Død. Hallo, drenge. Død. Jeg har set ham. Snipet. Død. Hallo, heal ham. Nu er du healer. Jeg finisher. Død. okay, tak. Død. Jamen, vi vandt. Vi kommer.